Hi allesamt, hi, det är så vi kan visa februarmånedens Anime Crate. Og til jer der kender til Loot Crate eller Anime Crate generelt, så er det en abonnement man kan abonnere på, som giver jer nogle anime og geeky stoffer og sådan noget. I mit tilfælde så er det anime baseret. Og siden jeg er en kæmpe anime fan, så er det at jeg gerne vil vise de ting jeg har fået fra februar og marts måned af. Men inden jeg gør det, så vil jeg hurtigt annoncere at jeg kommer til at lave en lille serie, hvor folk kan stille mig spørgsmål, og så vil jeg svare på dem. Jeg ved ikke hvornår de kommer til at blive færdige, fordi jeg gerne vil gøre dem specielle. Men første episode kommer her snart, så jeg håber I vil se den i hvert fald. Så lad mig vise jer den første her, som er t-shirt, og I kan se allerede, jeg har åbnet dem, fordi jeg var helt excited over det. Jeg er sådan helt ekstase over det. Det første her, det er den her. Det er en Kill la Kill t-shirt. Og til jer der ikke kender Kill la Kill, det er en rigtig fed serie, som Studio Trigger har lavet. Så I kan se den her, og den passer ret fint til mig. Nu skal vi se om det her, det er en large. Det er en ekstra large det her. Så hvis I ser mindre ud end mig, så skal I nok få fat i en large. Umiddelbart så passede ærmerne godt til mig. Dog så er det at selve delen hernede, den røg lidt for meget nedad. Så det er sådan lidt omkring hvad man gerne vil have af størrelse. Men det næste det er den her, som I kan se sådan en boks her. Sådan, jeg mener det er fra, hvad står der her? Monster Hunter Ultimate 4. Og så kan I se at det er en pen. Og det fedeste er, at det, sådan, det ligger i sådan en fin anpakning og sådan noget. Og det her, den har en sådan en form for, jeg ved ikke helt, hvordan man skal kalde det, plastik? Ja, jeg tror, den er plastik. Men det ser mega fedt ud alligevel. Altså, det er en pen, som er et sværd fra Monster Hunter. Jeg ved ikke, hvad den hedder, men altså, I kan prøve at skrive i kommentarerne, hvad I tror, den hedder. Fordi jeg kan ikke så det ikke. Står der det? Raffalos sværd. Står der, til sådan en replika. Så det er ret fedt at have sådan en her, og en af indpakning, den er mega nice. Det næste, det er den her, som jeg også har åbnet. Som I kan se her, det er en scouter fra Dragon Ball. Og jeg har selv samlet den her faktisk, som I kan se. Så ser den sådan her ud. Den ligner en kæmpe nørd. Men der er ikke nogen mekanik, der fungerer i den. Altså det er ikke fordi, at man kan se noget igennem det her eller noget. Så det er sådan lidt, jeg ved ikke, om jeg kommer til at tage det på. Altså det er ikke fordi, det er så sjovt igen. Så næste det er et high-chew slik. Der er glukose i den, så hvis I ikke er til sådan noget, så er det måske en dårlig idé at få fat sådan en her. Men jo, det smagte lidt af, jo, det smager lidt af, pommel, eller hvad det hedder, jeg kan ikke huske hvad det hedder. Mango, det er det hedder. Det smager af mango, og det synes jeg også det gjorde. Og det er form for, jeg kan lige prøve at åbne den, og så kan I se hvordan det ser ud. Det ser sådan her ud. Og så er det sådan her. Og det er sådan meget, det er ikke tyk gummi. Det er sådan karamel-agtig, det hedder konsistent. Ja, den er mega hård. Og sådan, og spise ved. Men ja, det er også en fin slik i hvert fald. Og så er der den her, som er Akamaka Kill pose. Den er ret fed faktisk. Og i teater kender Akamaka Kill. Det er også en fed serie. En af mine personlige favoritter. Den er rigtig god den her. Rigtig nice. I stedet for at man får en glasmug for eksempel. Så jeg synes en pose er bedre, fordi den er mere brugbar. For mig i hvert fald. Og det er sådan noget her man tænker på at tage med ud. Så det næste, det er noget som jeg har ventet på i rigtig lang tid, som er mega awesome. Det er Steins Gate mangaen, første volumen. I kan se her hvordan den ser ud og bagpå. Steins Gate, det er en serie omkring tidsrejser gennem min mobiltelefon, hvor at man kan ændre, hvor at personen her, han ændrer i tiden faktisk, og han kan se gennem andre tidslinjer og sådan noget. Det er en mega fed serie, og det er faktisk en visual novel også, så hvis I gerne vil spille spillet til den, så kan I gøre det også. Så det næste, det er en, jeg ved ikke helt hvor det er fra, men I kan se her hvordan den ser ud. Det er en phone charm, som, hvor der står Anime Crate på, eller Loot Anime, undskyld, om bag på den. Og den er også rigtig fed, jeg har samlet på dem faktisk, jeg har dem allerede alle sammen i min keychain, eller keyhanger, så det er også nice. Og så det næste og sidste ting, det er plakat, og det synes jeg er mega fed ting, jeg har taget med til Loot Anime. Fordi i Loot Crate, der tager de ikke plakater med og sådan noget der, sådan, man kan bruge til noget. Så I kan se her, hvordan det ser ud. Den er rigtig fed. Jeg vil gå lidt tilbage her. Og så kan I se de forskellige ting, man har fået om bag på den. Så det er jeg rigtig glad for, at man har fået. Og det er sådan set det. I kan lige se på, hvordan kassen ser ud. Og som I lader mærke til, så er februar månedens emne, det var Equip. Så der er mange Equip ting, man kan have. Og I kan se her, hvordan den ser ud her. Hvordan indersiden ser ud her. Sådan der. Og det var vist det. Så jeg er glad for at få alle de her ting her. Og også marts månedens Loot Crate, den har jeg også fået, som jeg viser her lige om lidt. En anden video, så I kan klikke et eller andet sted her i videoen, eller nede i beskrivelsen, så kan I komme til den næste video. Så vi ses derovre. Hej hej!